Velkommen til denne episode af Det Der Køres. Vi er stadigvæk i det overdådige Dronningen Lund. Nej, Matt. Nej, Dronningborg. Dronningborg, for fanden. Dronningen. I Randers på Ibsen Matriklen. Ja, lige præcis. Tak fordi I må være her, Matt. Vi er flyttet udenfor i det her overdådige arrangement. Ja. Ikke skid. Det er jo vanvittigt herude. Altså, man kan I mærke, at I får sådan nogle palme-vibes? Altså, udlandske briser, sydbriser. Altså, det der er mest vanvittigt, det er jeres påklædning. Altså, ja. I sidder i jeans. Faktisk målløs. Og crewnecks og strømper og... Jamen, Mate, det er 25 grader indenfor. Det er stilen. Jeg sveder. Hvis jeg fortæller os, at vejret svinger jo. Lige før var der jo helt gråt. Ja. Helt gråt. Har du ikke et par solbriller, eller hvad? Dem her, dem kan du ikke... Nej. Ja, mate. Mate. Det har jeg ikke. Jeg kan ikke finde dem. Har du et par? Ja. Vi får lige en brille på, på Daniel. Nå, Morten. Ja, jamen velkommen til. I dag skal vi nok love, at det bliver en træningsrelateret podcast, som er sponsoreret af... Hello Fresh. Og hvis du ikke ved det, så er Hello Fresh madkasse løsninger, hvor at der kommer en kasse med mad hjem til dig hver uge, som har de ingredienser du skal bruge, og så er der nogle overdådige opskrifter, som du så skal lave og spise. Simpelthen. Det er rigtig dejligt. Det er rigtig convenience. Ja, det er super nice. Jeg tror egentlig både Niklas og jeg har jo kørt det før. Sponsoratet her. Og så er I andre så prøvet det efterfølgende. Og det var sådan set derfor vi tog kontakt til dem til at starte med. Og jeg vil være ærlig at sige, jeg havde nok ikke regnet med at vi blev ved med det så lang tid som vi nu har gjort. Nej, for hvor lang tid har I kørt med det inden? Var det et halvt år inden? Ja, det tror jeg. I har kørt med jeg det. Jeg tror vi er på en 28 måneder nu. Vi kører på. For i starten så er det sådan, nu prøver vi lige at se om vi rent faktisk får lavet maden i stedet for at bestille på Volt. Vi tænker, okay, nu prøver vi det, og så bruger vi bare de der opskrifter, og så kører vi bare ind. Men når det så kommer til stykket, sådan, det er bare nice, at varerne de ligger foran døren hver søndag. Hvad med, vi bare stadig betaler lidt mere for mad og bare får det ind? Det er fedt. Præcis. Det holder. Ja. Det er faktisk ikke så dyrt. Jeg tror faktisk, det er en af de billigere måltidskasser, hvis man sammenligner med årstiden og sådan noget, på pris. Om ikke andet, så kan man i hvert fald spare nogle moneter ved at bruge koden FITNESS. Inden på deres hjemmeside eller app, så sparer du altså 725 kroner, hvis du ikke allerede er bruger af Hello Fresh. Prøv det for fanden. På den note, så skal vi i gang med nogle fitness-spørgsmål. De sidste to episoder har jo været lidt opsamling på, hvad der rører sig lidt i miljøet, men også i vores eget liv. Så nu tænker vi nu, at det skulle også lige på tide, at I fik lidt... Skal det nørdes lidt, ikke? Det skal nørdes lidt. Lidt guldkorn herfra. Havde du en at starte på, eller hvad? Jamen, jeg kan godt lige starte med en her. Det var en lidt længere en. Folk, de stiller jo der spørgsmål inde på vores... kan du ikke holde den her, for jeg er ved at nys lige om lidt, kan jeg mærke. Folk, de stiller det jo inde på... Så kommer den. Instagram. Det var fint. Vi sidder jo herude. Peter, jeg er jo også pollenramt. Jeg kan huske, sidste år, der giver du mig jo noget af det der krasse medicin, du tager. Ja. Dem fik jeg lige med hjem, da vi havde været på Grisk, tror jeg. Det er rigtigt. Ja. Der fik jeg lige lidt af dit sprøjt. Og det, det er faktisk noget, det er ikke noget, det er bare Alnok, tror jeg, den hedder. Nå. Men du spiste jo 5, så klart, så virker det jo lidt hæftigere, ikke? Jeg var meget ramt. Jeg er sådan, når jeg vågner om morgenen, så er jeg sådan halvt døende, for jeg kan ikke få vejret. Hele min mund er hævet, og jeg kan ikke sådan rigtig trække vejret. Okay. Det er faktisk ret ubehageligt. Det er grænsen op til et anafylaktisk chok, tror jeg, det hedder. Okay. Ja. Nå, men vi har et træningsspørgsmål her. Fik du det? Er pillerne? Nej, det får jeg bare af pollen, tror jeg. Altså, jeg tager en Benadryl om dagen. Du må simpelthen pillerne få et bedre immunforsvar. Det er sådan en pølleimmunforsvar, I har. Det er ringe. Nu må I stoppe. Nu har allergi jo ikke noget. Har du set dit eget skæg? Har du set dit eget skæg? Og jeg siger ikke mere nu. Det er derfor, han har et godt immunforsvar. Det er fordi, han ikke har skægget. Ja, han energi på immunforsvar. Jeg har også et godt immunforsvar. Jeg har heller ikke noget skæg. Der kører en student, der var ude på gaden. Det er den, ligger. Der er et eller andet. Niklas, han har så begge dele. Nej, jeg har fået plet af skæg her. Et stærkt immunforsvar, og et flot skæg. Hvad sker der? Vi sidder jo faktisk lige midt i både EM. Det tror jeg faktisk ikke engang, vi har vendt. Vi sidder jo midt i EM. Danmark, de slog Wales 4-0 i går. Ja. Det er sindssygt. Og vi sidder, hvis I kan høre det svagt i baggrunden, så er det fordi, der er en studentervogn, der kører forbi. Vi sidder midt i studenterfilm. Der er jo mange... der er jo rigtig mange sådan... Kan vi afbryde? Jeg skal lige ud og ordne noget. Bare ud til hej. Der er noget med, at man kan dytte 3 gange, så er der bryster. Yes. Det er sådan en vilde kvarter, ikke? Så der er, de vogne, de kører sig her op og ned, du, hele dagen lang. Ja. Sådan er det at rykke til vilde kvarteret, ikke? Ja, sådan er det. I Beverly Hills.
Beverly's Hills. Ja. Ja. Nå, du har noget spørgsmål. Jeg har et fitnessspørgsmål. Lad os lige få det her i gang. Hvis målet i de tre store er styrke, ville man så stadig kunne benefit af at have perioder, hvor man kører for eksempel 4x8 eller 4x10, i stedet for 4x4 eller 5x3? Og hvorfor? Så for at gøre det endnu bredere. Spørgsmålet giver mening i hvert fald, hvis det er det, du prøver at undskylde afbryde. Ja, nej, ja. Godt. Ja. Så behøver jeg ikke forklare det. Har vi sjældent noget med? Det ved jeg sgu ikke. Var det så godt spurgt? Ja, han er helt blank. Nej, det jeg siger, det er, at man kunne lige gøre spørgsmålet bredere. Vil man benefit af at køre i et højere rep scheme end bare den specifikke, han nævnte der? Ja. Fordi det var bare et eksempel. I forhold til styrke. I en periode. Peter. Jeg ved ikke, om der er en, der vil starte med det. Jamen, jeg kan godt lægge ud, men jeg vil sige, man skal jo altid prøve at have et element af det, man skal være god til i sin træning. Så det skal man ikke ligge og variere for langt væk fra. Men det kunne for eksempel være, at man ligger i sin A-øvelse og har 1-2, afhængig af hvad fokus er i den fase. At man stadig kører tunge løft i de store løft, man nu skal være stærk i. Så kan man så i sin B-serie køre lidt højere op i gentagelser. Svinge lidt mere i intensiteterne og få noget mere robotsarbejde, for at citere Anders Nedergaard. Fordi at køre tungt, det er lidt søgt og lidt stille op på en pedestal, men det er idiottræning, siger man. Mm. Og det er det ikke, fordi hvis man kører med kontrolleret tempo og bla bla, men det kan bare være hårdt for systemet. Så jeg synes altid, at man skal prøve at få spørgsmålet er, om man kan benefit af det. Ja. Ja, og det vil jeg sige, det kan man godt. Man skal bare sørge for. Og hvorfor kan man det bare det også? Altså, jamen, hvorfor benefitter man fra det? Det gør man, fordi man kan sige, det man laver til at desto tungere det er, desto mere neuralt er det, og desto mere teknisk krævende kan det også være. Så træner man ligesom den del læringen i det. Men vi ved også, at de største muskler er også de stærkeste. Så at lave noget hypotrofiarbejde ved siden af, og det behøver ikke nødvendigvis faktisk at være. Nu vil sige, der er sådan noget endnu mere læring, man kan få ved at lave de øvelser, som man så også laver, som man skal være stærk i. Mm. Så også lave dem, du skal bruge, altså til at bygge din muskelmasse. Ja. Men det kunne for eksempel også være, at man måske du har kørt dit specifikke arbejde i A-serien. I B-serien, der vælger du så, at du vil gerne have lidt mere volumen på bryst og triceps, så kører du måske noget, som bænkpressen ikke kan. Så du understøtter dit løft ved at køre måske med håndvægte, fordi der er længere range of motion. Du kan ændre vinkel på overarmen. Og det vil måske det vil skåne skuldrene måske en lille smule, og det vil også være måske mere overførbart til altså igen, det kan noget andet end bænkpressen, og give en anden dimension af hypertrofi. Jeg ved ikke, om jeg misforstod spørgsmålet, men var spørgsmålet, om vi skulle køre squat og bænkpress i 10'er og 8'er? Det var bare lige Det, så specifikt var det ikke, men spørgsmålet er. Er det ikke om de stærkeste tre store? Overordnet mål. Ja. Den, hvis vi lige kan kigge på hinanden, når vi snakker til hende. Anders siger, at jeg skal kigge. Jeg skal snakke. Overordnet mål er jo styrke i de tre store. Okay. Men vil man så benefit af at have perioder, hvor man kører lidt højere reps? I de tre store, eller generelt? Lad os formode, at det er i de tre store. Jo, det er jeg tager udgangspunkt i hvert fald. Ja. Man siger også i perioder. Præcis. Og spørgsmålet er også, om det så er exclusive, altså fjerner man så helt de tunge løft? Fordi du var også lidt inde på, Peter, at man beholder lidt inden, og så benefitter man af at køre noget højere arbejde. Man har det stadig med, men fokus er lidt større i den ene eller anden grad. Ikke? Kunne altså, du nogensinde køre en ren fase på 4 sæt og 10 i back squat og dødløft og i bænkpres, i stedet for at have en fase, hvor man kører lave reps? Jeg får lægge lidt over på dig, Daniel, fordi du har jo faktisk kørt hypertrofi-faser, hvor du ikke har haft noget tungt arbejde, hvor du har byttet din dødløft ud med romans, du har kørt safety bar squat i stedet for squat, og jeg er da ret sikker på, at du føler, at det har benefittet dig, selvom man måske i teorien siger, at man skal holde noget specificitet inden. Kan du ikke prøve at tage den? Jo. Jamen faktisk så har målet ikke været at blive stærk i de tre store. Så jeg har faktisk med vilje ikke haft høj specificitet, hvis jeg skal være helt ærlig. Okay, nå, men det er jo fair nok. Men altså jeg vil sige, jeg har haft faser, hvor jeg har kørt daglig undulerende periodisering, hvor jeg har haft en dag om ugen, hvor jeg har kørt 5'er i squat, en dag om ugen, hvor jeg har kørt 10'er i squat, og om ikke også en dag om ugen, hvor jeg har kørt 15'er i squat. Og jeg kan bare sige, fuck, jeg fandt ud af, at køre 15'er i back squat, det er fandme træls. Og jeg kunne måske have fået, det jeg søger der, det er, at man siger, når man grunden til, at man gør det i backsquat, det er, fordi man skal være god til backsquat. Men hvorfor skal man være god til backsquat? Det ved jeg ikke. Måske for at være stærk i den. Så skal du gøre det for 15 reps. Jeg kunne måske have benefitet af, at min dag, hvor jeg kørte 15 reps, det havde måske været i en hacksquat. Eller et eller andet. Så jeg fandt hurtigt ud af, at jeg kørte 15'er i squat, dødløft og bænkpres, og 10'er i squat, dødløft og bænkpres, og 5'er i squat, dødløft og bænkpres. Det har jeg prøvet seriøst i en længere træningsfase. At specificiteten for styrke bliver så lav, når du kører 15 gentagelser, at why the hell even bother? Det bliver mere sådan en principsag af, at man kører
det specifikke løft, fordi man håber på, at der er en eller anden form for transfer i, at man øver bevægbaner og så videre. Så det, jeg fandt ud af, det var, ligesom jeg hørte en podcast med Eric Helms faktisk fra 3DMJ, hvor han snakker om, at de mesocycles, hvor de så kørte daglig undulering i periodisering, hvor de for eksempel havde 6'ere. Så 6'erne, det var B-serierne, A-serierne var 5'ere, og så var det måske C-serierne måske 8'ere. Det der med at køre 6'ere i tricep pushdowns, bare fordi at den meso, eller den, hvad hedder det, næsten den micro, var det. Det gav ikke mening. Det gav aldrig mening at køre fucking 5'ere for eksempel i tricep pushdowns. Det er sådan, okay, der kører vi højere reps. Så hvorom alting er, så tror jeg, jeg har prøvet at eksperimentere med at gøre det, han siger med, at man gør 10'er i de store løft. Og jeg synes ikke, at specificiteten er ret høj. Nej. Altså det er sådan, du dør på lænden først, du dør på vejrtrækningen før. Så hvis du skal være stærk i det store løft, man kører max de der 6 reps eller sådan noget. Før, at du ved, det er en helt anden måde. Du bracer heller ikke lige så hårdt, når du kører 15 reps per rep. Så det jeg skulle netop til at spørge dig om det der, fordi ja, de sidste, lad os sige ud af 10 reps, så de sidste 3 er jo ikke særlig specifikt, netop for de ting, du lige nævnte der. Mm. Det er bare skraldarbejde. Ja, så hvis du vil køre faser med de her højere reps, og du er rimelig avanceret, så du har rimelig godt styr på din bevægelsesmønstre, måske du skal sige, men så bliver din... Jeg har for eksempel kørt 10'er i safety bar, heels elevated squats. Den er loaded på en anden måde, der gør, at jeg kan ikke løfte lige så tungt, og jeg kan bedre sådan køre lidt mere pumparbejde, jeg kan bedre isolere quads på en anden måde, ikke? Det fungerede fint at køre 10'er i safety bar squats. Det var fint, men hvis jeg skulle køre sådan en low bar power stance squat, hvor jeg skulle brace hårdt i hver rep, jeg ville dø. Altså det ville tage så lang tid for mig at tage 10 reps, ikke? Ja. Så måske hvis du kører de her høje faser, så lav øvelser, som minder lidt om bevægelsesmønstrene, men vælg øvelser, som er mere skånsomme, og du har mulighed for at save lidt mere i. Hack squats, safety bar, dumbbell presses, måske. Kører måske rumænsk i stedet for konventionelt dødløft, hvis du kører 10'er, ikke? Mm. Det var mit take. Jamen, jeg vil egentlig sige lidt det samme, jeg ved ikke. Altså, det der med, for specifikt at blive stærk i squat, bænk, dødløft, så skal du jo arbejde de rep ranges, som han nok sikkert tænker 1, 2 og 3, ikke? Så spørgsmålet omkring, vil det benefitte styrken at køre højere reps, 8, 9 og 10? Nok ikke specifikt så meget til netop det, fordi, ligesom du siger jo, specificiteten, den er der ikke rigtig. Mm. Man kan diskutere om, altså kan du køre de der høje reps 8, 9, 10 i det løft? Det kan man godt. Du kan høste noget muskelmasse, og så derved, når du, og så holder du løftet ved lige, du laver bevægbanen og alt det her, så efterfølgende, lad os nu sige, du har høstet noget muskelmasse af det, og så begynder du at gå over i de tungere løft igen. Jamen, kan du høste noget styrke på grund af, at du har fået mere muskelmasse, og så begynder at køre de lavere rep ranges igen? Måske på den måde... Og man har måske vedligeholdt sit skill lidt bedre, end hvis man har gjort en hack-squat. Fordi det er jo et skill, ikke? Altså især de løft her, så kan man diskutere det, men jeg vil nok lidt mere ligesom dig, altså hvis du kører de høje rep ranges, så også det her med fatigue ratio kontra stimuli, ikke? Mm. Hvis du kører så høje reps, måske en hack-squat, måske lidt nicer end at køre... det var også det, jeg sagde, vil jeg bare lige sige. Ja, ja, lige præcis. Og så du også sagde, sorry, ikke? det sagde jeg også. Ja, ikke? Det ikke men man kan også sige, så kan det godt være, som du siger, Ibsen, at hvis man gælder noget muskelmasse, er der så potentielt mere styrke hen på den anden side. Det er der jo nok. Så begynder, ja. Men det kommer ind på, været, hvordan du skruer sammen. Ikke? Altså. Ja, og kunne det have været endnu bedre, hvis du bare havde holdt lidt specificitet inden, fordi så havde du både fået muskelmassen og du havde holdt specificiteten, så du kunne starte hurtigere ud. Så, Så for nogen vil det give mening måske bare at køre mere specificitet, fordi de har så høj muskelmasse. Hvis du har en lavere muskelmasse, så kan du måske drage fordel af at få lidt mere muskelmasse. Præcis. Og så vil mere muskelmasse, og det får vi ved lidt højere volumearbejde. Mm-hmm. Hvad er en fordel for dig, ikke? Ja. Mere isoleret arbejde, eller noget, der ikke kræver. Ja. Så, men stadigvæk med noget, der ligger sig op. Altså det, du kan ikke, måske, ikke at der er noget galt med lægges. Nej, du kører hack squat, du kører safety bar, heels elevated. Ja. Og så bare lige for at vende tilbage til det med muskelmassen. Man ser altså også nogle gange de her powerlifter især. Altså, man ser altså nogle tynde siv, der løfter freaking... Men de har også en eller anden vægtklasse, de skal holde sig ofte. Ja, lige præcis, altså, men det er bare for at sige, nu jeg lige tænker muskelmasse, hvor man tænker, at du er helt tynd som massiv. Du løfter over 300 kilo dødløft. Ja, det er helt sygt. Altså så... Men hvad ville der ske, hvis de fik mere muskelmasse på og sprang en klasse op? Man kan diskutere. Ja, det ville så blive bedre. Hvis de bare skulle være så stærke som muligt. Ja. Jeg vil 100% sige, at de bliver mere muskelmasse på. Hvis du kigger på minus 74 fyrene, de er alle sammen helt tynde. Hvis du ser på de, altså de der gutter, der squatter 400 kilo. Ja. De har også store ben. De er massive, ikke? Ja. Jeg vil så også lige sige, for at vende lidt tilbage, at sådan, det der med, hvis
En ting er, om det kan give mening at bruge squatbænk dødløft til de høje reps, eller om man skal bruge nogle andre. Hvis man i en periode har kørt rigtig, rigtig tungt, og man måske har brug for at aflaste kroppen lidt for det helt tunge vægt, kan du også tage en hel fase, hvor du bytter øvelserne helt ud, måske en kort fase på en 3-4 uger, og så vende tilbage. Det kan også være, at du har brug mentalt for at lave noget andet, for at blive motiveret til at skulle løfte tungt igen. Ja. Nogle gange ser man også, at hvis man rigtig gerne vil være super stærk i squatbænk dødløft, nogle gange kan det også være rart at komme sådan lidt til at savne det igen. Jeg ved ikke, om du har haft det sådan en dag nogle gange, når du har kørt dine faser med safety bar squats for eksempel, og sådan, så glæder du dig lige lidt mere til at komme tilbage og løfte nogle virkelig tunge vægte. Så det kan også være sådan mentalt afbræk, og på den måde give mening. Det var bare lige, var det blevet sagt? Nej. Nå, okay. Men det viser bare igen, hvor mange nuancer der er til det. Det handler ikke bare om, er det her bedre, eller er det her bedre. Nej. Det er sådan, igen til udgangspunkt i dig selv. Hvor er du henne? Er det motivation? Præcis. Er det skill? Er det styrke? Er det muskelmasse? Find et eller andet, der giver mening for dig, ikke? Ja, så nu med far for lige at gentage dig, Peter, men så tror jeg, at regnestykket kan sort på hvidt gøres op i. Lad os sige, at vi er vant til at køre. Gutten er vant til at køre 4, sagde han. 5-4 eller sådan noget. Nu vil han køre 4-10. Nu vil han køre en hypertrofifase. Fint. Okay, du har et trade-off, der hedder, hvis det er det eneste knæbøj, du kommer til at lave, du er vant til at lave back squat, nu går du til hack squat. Er det bedre for hypertrofi, fordi du kan bedre save dig selv? Med stor sandsynlighed. I'll give you that. I den periode. Men der er også noget, der hedder, at du mister noget specificitet. Du skal indøve nogle bevægbaner og noget, som du potentielt mister i den anden ende. Så det vil sige, at når du så starter din meso med at skulle køre squat, så bruger du først 2 uger på, det sejler det hele, ikke? Så det er jo bare trade-offet. Det er jo bare, får man det mere hypertrofi, kontra hvor lang tid tager det? Og der tror jeg, der er det sådan en individuel ting, hvor godt er du bygget til squatten, falder det ind naturligt. Jeg havde nok valgt Peters model at køre hack squatten, og så kan det godt være, den første uge, den føles lidt fjern, back squatten. Men det kan være, at man timer det med en deload eller intro week anyways, og så flasker det hele sig. Men for nogen kan det jo godt være nybegyndere, og de kan også, der kan man også snakke om, at desto flere repetitioner de laver en bevægelse, desto hurtigere lærer det den. Så for eksempel at køre 8'ere i back squat er ikke utænkeligt, for eksempel for nogle af mine kvindelige klienter. Det er sådan, det jeg kunne godt finde på at køre 3 sæt af 8 for en kvindelig klient i back squat. Men de ligger også og kører 50 kilo eller sådan noget, ikke? Altså ved det ikke. Men også fordi når de ikke har opbygget skillsene, kan de alligevel ikke presse deres system til max. Så deres 8'ere, hvis vi skulle køre 8'ere, hvor vi kan bruge hele kroppen, altså vores nervesystem er primet til det, det er langt hårdere for os, end at køre 8'ere som nybegynder. Fordi de ikke er lige så gode til at bruge deres krop. Altså, når vi siger lige så gode, altså deres motor units og nervesystem, de aktiverer simpelthen ikke lige så meget muskelmasse, som vi vil gøre. Det er faktisk rart for dem at få de der 8 repetitioner, fordi de øver sig for hver rep-agtig. Det der, når de bare kører 8, og så står de bare bagefter. Nå, så går det lige 30 sekunder. Skal vi bare køre sæt 2? Jeg skal have fucking 5. Altså, reps er meget værd for mig at lave reps. Altså, det er sådan 8, jeg skal have 7 minutters pause, mand. Slap af. Nogle gange kan man også lige tænke over, hvor ens tidshorisont er. Så det kan godt være, at okay, så skal jeg bruge lidt længere tid på at indøve squatten igen. Men hvad er det, jeg skal nå? Så bruger jeg en uge eller 2 ekstra på at genlære squat-bevægelsen. Vi spørger os selv, hvad er det egentlig, man skal nå? Nu snakker vi enten eller. Det er der ingen grund til. Nej. Men det er sjovt, men det er meget sjovt at stille op. Altså, jeg kan godt lide tanken om, at sådan, det ene. Fordelen ved det ene er det her. Der er lidt mere muskelmasse hen på hacken i perioden med højere reps. Der er sikkert også muskelmasse hen på, hvis du kører backsquatten. Men der er så vedligeholder du skillwork en lille smule bedre. Og det er trade-offet. Så kan du selv vælge, ikke? Men, igen at vælge. Det som jeg sagde, det var sådan set, at jeg ville have den tunge backsquat med i alle faser. Ja, okay, det gør vi slet ikke. Det snakker vi slet ikke om nu. Det forstår jeg. Det er noget helt andet. Ja. Men hvorfor stille det op sort-hvidt? Jamen, det er fordi, jeg tror, at han spørger, om det vil give mening at køre den der rene fase. Ja, okay. Det var så mit svar. Det vil sige, det vil jeg ikke gøre. Altså, hvorfor nej, det vil jeg også sige, det vil jeg heller ikke gøre. Ja, hvis du prøver at blive god til at blive styrke. Ja. Og det er jo så der, jeg tror, altså, hans spørgsmål er, men kan man måske vinde noget på det? Du ved, nogle adaptationer eller et eller andet. Kan det være, at man, hvis man kører, lad os sige, man som nybegynder, kører 5x5 for evigt? Ligesom at du altid kører bare hypertrofiarbejde, så sagde det far, måske skal du køre noget tungt. Kan den her, der altid har kørt 5x5, der bare gerne vil være stærk og vinde noget ved at køre noget 4x10, fordi jeg aldrig gjort det før? Ja, men der må vi kigge på helt nøgternt, så vil jeg sige, hvis du skal være god til noget, skal du gøre det så meget som muligt. Ja. Så kan der være et motivationselement indover, hvor du bare er helt fatigt, altså psykologisk over at skulle ind og lave en tung, så kan der måske være noget med, at du lige får lov til, eller har lyst til at til at resette dig selv, som du snakker om, Morten. Ikke? Men hvis du skal være god til noget, skal du gøre det dag ud og dag ind. Og så kan du ikke gå væk fra det, fordi det lige, så er der nogle dage, hvor det bare fucking nederen, du skal ned og køre tungt, men så gør det alligevel. I agree. Vi ser ikke mange top powerlifter have hypertrofifaser. Men det uden at have et element af specificitet. Ja, okay, enig.
Det var godt. Ren hypotrofi-fase. Ja, fordi der er jo grundtræningsperioderne. Ja. Hvor at for eksempel, at man kører, den kender I alle sammen, meet day, høj specificitet, lav volume, høj intensitet, og så går det over til mellem, og så går det over til meget lav specificitet, høj volume. Mm. Så det er sådan, at det skifter, og der hvor der er lav specificitet, der arbejder man med weak points, typisk i løftene. Præcis. Så det er noget med, okay, men du har en ordentlig røv, men du har ingen hamstrings, så din dødløft variant bliver noget stiff leg, deadlift, for at bygge en eller anden form for tolerance i baglårene. Og det er lavere specificitet end konkurrencevarianten, ikke? Men den kan sådan noget, som dødløften ikke kan, ikke? Og kan assistere dig af det. Præcis. Ja. Og de laver stadig lidt dødløft. Og de laver stadig lidt dødløft. Det er stadigvæk en dødløft. Det kan være det, 4 eller 5 tunge sæt. Ja, det kan være en deficit dødløft, det kan være et eller andet. Hvad er det ikke Hatfield, den hedder? Vi snakker om dub der. Hatfield, det er, hvor du i sessionen starter med lave, mellem, høje. Ja. Og det giver sådan fedt flow. Og det er jo lidt det, du snakker om. Det er lidt den, jeg vil ind og kigge på. For styrke. Okay, så du vil... Jamen, så forstår jeg. Ja, for jeg tror nemlig... Måske... Jeg ved ikke, om hans spørgsmål var det, men det var helt at bytte det helt ud, ikke? Jeg tror, det var exclusive, han tænkte. Ja. Og den vil jeg sådan set sige, det vil jeg aldrig gøre. Nej. Enig. Altså, enig. Jeg tror også, fik vi ikke svaret rimelig godt på det? Jo, det er der noget, der mangler på den... Nej. Jeg synes fandme, vi kom godt rundt. Ja, det synes jeg er ret spændende, også i forhold til, det ved jeg for eksempel, at Dan har lige noget til. Kasper Winter fra Nordic Performance gør. Han kan godt lide at for eksempel tage dem ud af, altså du ved, fjerne specificiteten lidt, og så bygge quads, bygge noget nedbremsning, excentrisk, og så starte den fra nul og sådan nogle ting, hack squatten. Hvilket jeg faktisk synes er spændende, jeg glæder mig faktisk til at følge lidt med i det. Men er det med et udgangspunkt i, at de har haft nogle skavanker? Nej. Eller kommer de af top-tunet, og så det, kommer det, de alligevel? Det, ja. Det er for at forbedre, det var netop lige præcis det, jeg tænker faktisk også på lige, nu glemte det bare lige, men potentielt for at forbedre fire for hans squats mere, som kan give en overførbarhed til hans squats. Det er en anden vinkel. Ja. Så det er ikke men han stopper jo ikke med at squat i perioden. Nej, lige præcis. Okay, han, for det er ret vigtigt. Han stopper, sådan er jeg forstået. Han stopper. Det ved vi ikke, ved vi det? Altså ved vi 100%? Nej, det gør vi jo aldrig. Det gør jeg ikke, men nej. Men det var i hvert fald det der med hacksquatten, hvor de putter, hvor en specifik kører hacksquat med noget med et setup, hvor han hvor de lærer at komme fra, altså han kom fra bunden hurtigt og fejrer fra hans squat. Det ville lige være kosmisk. Men ja. Det er ikke... så det er jo noget med, der er på hvis du ser øvelsen, så er der lav specificitet. Det er bare en knæbøjs øvelse. Og måden du behandler hacksquatten på, det der med at bremse den, før du rammer strækrefleks og sådan nogle ting, det giver ingen mening i forhold til overførbarhed. Men så alligevel, så er det noget med at lære at fyre muskulært med quads igennem den fulde rom, som man måske kan tage videre til backsquatten. Ja. Wow, så begynder det at blive spændende, ikke? Så er det, ja. Ja, der er også nogle ting i, hvordan lærer du bare at gøre noget helt specifikt, du ikke gør nu i din backsquat. Ikke, hvordan får du en klient til at lære det her, hvis de bare ikke fatter, at du er i bunden af squatten, du skal altså trykke med din forlår, og det sker bare ikke. Okay, hvordan, ikke snyder vi dem til at gøre det, men hvordan placerer vi dem i en øvelse, hvor at det er stort set udelukkende det, de kan gøre. Det er at fyre med det, de ikke gør i en normal squat. Jeg kan virkelig godt lide tanken, og jeg er meget spændt på at se, hvad resultaterne er, fordi jeg kan se, at der er mange crossfitter, der startede forløb hos Kasper, så det er sådan, jeg synes, det er... Altså, nej, der er ikke mange. Altså, alle crossfitter er startet. Ja. Så det er sådan, det der med, at man sådan... Altså, det, tænk nu, hvis det virkelig, virkelig kan noget, det vil virkelig revolutionere dansk crossfit. Altså, eller også lærer man bare af det, hvis det... Nu kom studenter, hvor er det? Så studiner. Peter, studiner. Kører. Jeg tror, det er cue'et til at gå videre til næste spørgsmål. Skal vi afslutte den der, så prøve at blive videre. Havde du en? Lad os hoppe videre. Morten mere, eller så... Har du en? Jeg har en i pipeline, hvis det er. Altså, jeg har en... Hvor fanden var den? Jeg bare tager den, Morten, fedt. Okay. Hvordan tilpasser jeg styrketræning med andre aktiviteter, såsom løb, cykling, boksning, svømning osv.? Det gør vi ikke. Var det den, du havde? Ja. Nej, men svaret er, at vi laver det ikke. Vi har vel alle sammen nogle klienter. Er det et godt nummer på vognen? Hvad hører vi? Hvad hører vi du? Musikere. Sådan, stærkt. Skud ud til Zach. Vi har vel alle sammen nogle klienter, der laver dual sport. Det er Wildcats, der bare kører det, og vi kan vi fange Anders på? Får du den med? Ja, jeg kan godt høre det. Stærkt. All together, all together. Det er så fedt, når man ser sådan en vogn om morgenen, så der bare knald på samme aften. Så det var halvdelen sidder og sover. Together. Ja, vi er, så, de hænger sgu ikke med. Man hører lige sådan... Der er tænkt mod den ting, ikke? Man hører lige, når vognen kører forbi.
Jeg elsker dig fandme. Ja. Jens, jeg har altid elsket dig. Jeg elsker også. Ja. Kommer den bare. Nå. Giv mig et spørgsmål. Tilbage til emnet. Ibsen, vi har fået spørgsmålet. Nå. Vi er i gang med at svare på spørgsmålet. Lad os tage det så. Lad os tage det. Jamen, jeg vil egentlig bare sige, at skal der vi ud ikke... af vagten, eller hvad? Nej, nej. Stille og roligt. Der er jo ikke, ikke nogen af os, der laver andet end at styrketræne. Nu sagde Dan lige i forrige podcast, at han til at løbe, men jeg nægter at tro på, at det kommer til at ske. Men altså, han skal have en high five for at prøve. Men vi har jo alle sammen klienter, som dyrker en eller anden sport også. Fodbold, håndbold, eller løber, eller svømmer, eller dyrker lidt crossfit og styrketræning. Jeg vil bare lige gøre i spørgsmålet lidt mere specifikt. Ja. I den forstand, at jeg formoder næsten, at målet her er, at man gerne vil prioritere styrketræning, men samtidig gerne vil have, at man kan hygge sig med sit fodbold, fordi man... Ja, ikke gå på kompromis med det. Ja, der er noget kammeratskab og sådan nogle ting. Ja. Men det er ikke... Man går ikke efter at blive professionel i noget. Det er bare for hyggens skyld, og for det, man godt kan lide at lave den sportsgren. Ja. Det nu er, eller løbe, eller... Kan jeg tilføje noget til sådan? Ja. Jeg står i samme position. Okay, vi har... Okay. Kan vi få... Okay, vi har et live spørgsmål. Kan vi ikke lige få et... ja. Peter, kan vi ikke lige få en mic over? Jamen, hej, Mike. Nå, okay, god. Sindssygt. Det er mic'et op. Production on point. Ja. For jeg spillede til padeltennis 4 gange om ugen. Og der er det simpelthen svært at få en bentræning ind over, fordi det påvirker så meget i ens spil, hvis man er træt i benene. Mm. Så jeg ved simpelthen ikke, hvornår jeg skal lægge den. Hvis jeg spiller paddel mandag, onsdag, fredag, lørdag for eksempel, så er lægge en bentræning der. Mm. Drop bentræning med. Jamen det gør jeg. Jeg har ikke trænet ben i 2 år. Jamen jeg vil sige, du bliver ikke rigtig god til en af tingene, hvis, altså, når man søger begge. Nej. Men det, som jeg nok vil gøre, det er, at jeg vil placere bentræningen tidligere på dagen, hvis det var, eller på samme dag, for at forsøge at isolere det på samme dag, faktisk. På samme dag? Ja. Fordi så får du ligesom lagt alt stresset på benet på en dag, så det ikke sådan bliver klattet ud over flere dage. Okay. Så du får flere sammenhængende dage, hvor du ikke stresser dine ben. Det vil måske gå lidt ud over din performance til paddle. Ja. Eller skulle man vente den om, så sige paddle først, og så... Ja, det vil jeg nok også tage. Ja. Hvad der er mest fokus, ikke? Ja, ja. Altså, der... Ja. Så kan man også kigge på, hvad er målet med bentræningen? Er det egentlig bare at sørge for at få dem trænet således, at man undgår skader i dit paddle? Eller er det for at få større ben? De vil gerne vokse lidt, ikke? Jeg vil jo... altså, man kan jo også... Altså, jeg afhænger af målet med bentræningen. Ja. Men vær opmærksom på volumen i hvert fald. Du behøver jo ikke at køre smadrebentræning, jo. Nej. Så hvis du holder volumen lidt lavt... måske holder det lidt mere væk fra komplet udmattelses sessions, så vil du nok ikke opleve den der fuldstændig der tunge udmattede domsede ben. Men det er også det, jeg mener. Så går han så lidt på kompromis, ikke? Så jo, han kan ikke blive god til... Altså der, nej, det er præcis, ja. Ikke? Du kunne også måske dele bentræning lidt op, afhængig af, hvad mange gange du nu gerne vil træne ben, ikke? Altså den i klassiske, forlov bagloragtigt, eller? Ja, eller bare det hele, så du ved, du træner ben 2 gange om ugen, for eksempel. Det er sådan lidt, måske den lidt klassiske, ikke? Ja. Og så aldrig hørt om det. Men i hvert fald fedt volumen lidt ud. What? Ikke? Ja. Og så træne lidt væk fra, altså træne mere væk fra udmattelse. Ja, lige ligesom Peter sagde, ikke? Så vil du måske ikke opleve den der fuldstændig tunge udmattede domsbefængte der. Domsbefængte quads. Ja. Ja. Jeg har også en lille tilføjelse. Det er, jeg tror, at mange der dyrker sport, som måske netop ligesom i samme situation, de er lidt bange for de her bentræninger, fordi de skal til fodbold dagen efter og sådan noget. Jeg tror nogle gange, det handler om også bare at komme i gang. Altså få gang i de bentræninger der, fordi når du først har kørt det i 3 uger, så bliver du altså ikke særlig øm af det længere. Mm. Medmindre du smadrer dig selv. Så jeg tror bare, mange starter, og så er de sådan, ej, nu er jeg for øm, og det må jeg ikke kunne. Hvor det er sådan, nej, du skal netop blive ved, for du skal over den fase, der gør nas. Mm. Og så kan du sagtens gøre det. Altså jeg tror ikke, det er et problem overhovedet faktisk. Og så kan man kan jo også altid starte med lidt færre sæt. Hvis man gerne vil op på, lad os bare sige 12 sæt til forlår og baglår. Ja. Så okay, så start på 6 eller 8. Og så ugen efter, så tilføjer du et, og ugen efter tilføjer du et mere, hvis du ikke gider at være for øm de første 3 uger. Ja. Så stille og roligt, så bygger du op. Helt sikkert. Og så, altså, man kan jo altid tænke over, hvor mange dage man dyrker sport, og så bare flette styrketræning ind. Så hvis man har meget sport, så tror jeg altid, jeg vil anbefale altså 2-3 gange fuldbold i stedet. Og så vil jeg bare lige hurtigt tilføje noget, at hvis man tænker, om det er da for lidt, så spilder jeg bare en uge. Sådan, det er jo fucking lige meget, hvor meget du træner, hvis du rigtig gerne vil spille paddle. Ja. Altså du bare gerne vil i gang med at træne ben. Og alternativet er ingen bentræning. Ja. Så bare stille og rolig. Mikrodosering. Mikrodosering, ikke? Mikrodosering. Prøv at forestille dig, Frederik, hvis du for eksempel lavede sådan her, hvis en træning var
lad os sige full body. Og så, okay. Lad os sige full body. Ja. Og så, og din bendelen var vitterligt bare leg curl superset med split squat. Mm. Altså du ved det sådan, og det er tre runder, det er sådan, no way du bliver øm, men du søger bare progression over tid. Ja. Det kan godt være, at du bliver øm, jeg ved ikke. Igen, de første 14 dage bliver man nok, ikke? Men det er bare, du ved, så bliver det, lige pludselig så bliver det sådan noget med, okay, det er faktisk ret overkommeligt. Ja. Du bliver ikke øm nogen steder i kroppen, for du kører kun én øvelse per muskelgruppe, tre sæt-agtig, ikke? Hvorfor kører du kun det? Fordi du gerne vil spille paddle. Mm. Men som Morten så siger, så kan du langsomt bygge det op. Så hvis du ikke gider det, Niklas siger, med at opleve den der psykopat-ømhed, så er det jo bare med at starte super simpelt. Super simpelt. Og så bare være sådan, fordi så får du overbevist dig selv om, okay, jeg kan godt træne ben. Ja. Here we go. Og så bygge på. Yes. Ja. Jeg har også en ekstra tilføjelse. Ja, tak. Og det er bare sådan generelt myte, som jeg altid ser, når folk dyrker sport og blander styrketræning ind i det. Så ser vi tit det her med, at de prøver at efterligne deres sportsgren. Altså du ved, de laver styrketræning, og så fordi de cykler, så laver de 40 reps split squat, fordi så minder det om, at man står og træder i pedalen eller sådan noget. Stop. Vil folk ikke godt fucking lade være? Så heller ikke træne. Det vil jeg bare lige sige. Okay, fordi jeg gider ikke se på det. Den tanke havde jeg også gjort mig, for eksempel at lave box jumps, for eksempel, på sådan en bendag, for at, ligesom at kunne hoppe højere. Jo, men det er jo øvelsen. Det giver fint nok. Okay. Det jeg mener, det er, at de mimikker en styrketræningsøvelse, der ligner en sportsgren. Ja. Og det, hvis man dyrker sport, og man gerne vil styrketræne, så er det jo oftest, i hvert fald med henblik på, at holde sig skadesfri. Og hvis man så heller ikke samtidig vil være øm, jamen så skal man faktisk træne langt mere styrkebaseret, når man dyrker sport, end at træne bodybuilder-træning. Du ved, du skal lave tunge femmer, du skal lave tunge træer i dødløft og squat og sådan nogle ting, fordi det er sådan noget, der træner. Du skal ikke køre 10'er og 12'er. Nej, du skal ikke køre 10'er og 12'er, fordi målet er at bygge dig stærk, så du ikke får skader, når du så er på banen. Så det er bare sådan en generel misforståelse, som folk har. At det er fordi i gamle dage var det kassen, du ved, man skal over 15 reps, det er udholdenhed, hvor det er sådan, nej, din specifikke træning er din sport. Styrketræning er styrketræning. Det er ikke din sport. Mm. Så det vil jeg bare gerne lige smide det ud. Ja, så du prøver at blive god til at cykle ved at sidde og lave 40 reps split squats, hvor du burde bruge tiden på cykel. Ud og cykle i stedet for. Ja. Og så blive stærk i centret, så du ikke får knæskader, ankelskader osv. Ja, så det var bare lige en lille myth-busting indskud der. Der er nogle af de der fyser, jeg har set, der laver sportsspecifik træning med e-sport. Nå. Hvor de skal lære dem. De skal lære dem at lave, hvad hedder det, hurtige reaktioner. Nå. Og vi er enige om, når man spiller computer, det ved du, Ibsen. Ja. Det foregår her, med dine øjne her. Og så jeg sådan en klip, hvor det de skulle løbe 4 meter for at tabe en lamp. Oh, og så den anden lys, så skulle de løbe 4 meter for at tabe en lamp. Du er da for længst blevet skudt i hovedet. Altså. Men det var, at 4 meter! Du skal aldrig, han skal aldrig fucking bevæge sig 4 meter i kroppen. Jeg kan forstå det der med, men hvis han skal blive hurtig til at reagere, så skal der sgu da være noget indenfor, altså, hvor han kun skal bevæge sine øjne, og så skal der være noget med hans hænder. Jeg tænker også, at man kunne få et eller andet reaktionsspil på computeren, hvor du skal det jo, med musen, ikke? Altså et eller andet, hvor du skal reagere. Det er fordi de der blazepods, du kan tabe på, ikke? Så står de der ranglede computerspillere der, og de vælger rundt. Ibsen, der er et kæmpe marked der. Ankelskader. Ibsen, der er et kæmpe marked. Lær nogle ting! Bliv online coach, og så start noget e-sport, ikke? Jo. E-sports træning. E-sports lean gang forløb. Kør. Ej, jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Nå. Vil du også gerne øge din KT? Ja. Så kom på mit lean gain forløb. Eller som jeg plejer at kalde det, mean gain. Yeah. En lean gain. Oh yeah. Jeg har ikke flere henskud endnu. Nå, men har du et spørgsmål? Der var en, der spurgte, det er så meget øvelsespecifikt. Men inden du siger det, kunne vi få Frede til at læse det op? Eller har du nogle flere spørgsmål? Det kunne noget med et live spørgsmål, synes det kunne jeg det faktisk. Ja. Folk spørger os efter live. Hvornår kommer den? Vi har den nu, Fred. Ja, vi har altså én tilskuer. Altså, der er også, hvis du vil læse nogen op, der er også nogle spørgsmål her. Ja. Tør jeg at kigge jeres telefoner igennem? Selvfølgelig. Nej. Du tør ikke kigge Daniels. Du får Daniels. Der er syge ting i den telefon. Ja, du må ikke gå ind i beskeder eller billeder. Der kører du bare ned, der er bare spørgsmål. Nå, det er det med dig. Nej, jeg tror, det er de nye følger. Nu skal jeg lige se. Nej, det var ikke en prut. Jo, det var det. Det var ikke en prut. Du skal ikke bukse den der. Ud. Der er løft. Ej, det bliver brun nu, mand. Det bliver... Nej. Hørte du? Det var sådan lidt sådan... Jeg tænker, fandme det. Vi sidder udenfor, og Ibsen føler sig berettiget til bare at flå det med en ud efter den anden. Den sagde både lyd. Men det var helt stramt, kunne jeg mærke. Det var sygt, det der. Det lød, som om man pressede sådan ud af en tube. Der er lige en hurtig en. Mens Frederik lige finder en, så er der en, der lige spørger her. Clara, hun spørger, er det okay at gå rundt i strømpesokker i centret, når man træner? Hvad er det for et spørgsmål? Selvfølgelig, Clara. Selvfølgelig. Peter siger nej. Hvorfor siger du nej, Peter? Det er da sådan lidt altså hygiejnemæssigt. Hvis det er sådan lidt, hvis det er en, der kører sok, er det okay? Nok,
Det gør vi. Der er, det ikke en, der kører så? Du er sådan lidt gems, gem afraid. Er det rigtigt? Er det ikke det? Sådan du, lidt, du er sådan lidt hygiene afraid. Jamen gems, det er jo sådan noget med, du er, du nå, er godt sådan lidt... Gems. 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 Lidt træning. Gems, ikke? Er du sådan lidt gems afraid-agtig? Jo, jeg, altså, jo, men ikke mere end sådan almindelig. Du har lige sagt nej til en finger i munden. Nej. Det har finger ikke. I munden? Bare den er... Jeg synes bare ikke, at det hører hjemme, og slet, altså der er også nogen, der siger, hvad bartager, hvor jeg tænker, hvad... Det skal altså, de stoppe med. Ja, det er Stefan. Hey, hvad er forskellen på bartager og sokker? Ja, sokken. Der er, ja, og hvad der er sokken? Sokken, den holder jo din ulækre fod indvendig. Ja. Så når du sveder gennem sokken, så er der bare... Jeg vil sige, går du i strømmesokker, og kan man se, hvor du går derinde, altså efterlader præcis. Du sådan en ærlig spor, så skal du bare... Så skal du ud. Men det kan man ikke sådan... For nu har vi sagt god for, at vi bare kører med sok, så kan vi ikke sige sådan nogle ting der jo. Jeg, oh, sige, jeg har ikke sagt, det er Niklas, der hænger på den, med mindre... Du skal træne med tør sok. Ja. Det skal, ja, det skal være en tør sok. Våd sok. No go klar. Okay, så er vi enige. Ingen våd sok. Ingen våd sok. Jeg vil lige, det er ikke min klar, der har spurgt, vel? Hun er træt af grunden hjemme. Nej, det er ikke din klar. Jeg bliver nødt til at sige, at det der med at træne sokker, det er også det, fordi at nogle gange så er det lidt bedre, for eksempel hvis man dødløfter, at man kan jamen, mærke gulvet ordentligt under sig. Lidt bedre kontakt. Det, nå, ja, det kunne man sagtens sige. Man kan sagtens sige, så det er, vi snakker om, det er jo generelt, at du render rundt. Så står du og dødløfter på platformen, så spritter du lidt platformen af, og så har din sko på. Det er derfor, derfor, vi kører Birk, så man hurtigt kan ind ud. Ind ud. Og lige inden vi går videre, så vil jeg bare lige sige, Emil Ryberg, når du træner dine fucking bokseklienter, få nogle fucking sko på, mate. Han havde bare tæer. Han havde bare tæer. Det er fordi, han er begyndt at gå i Birkenstock, og han kan ikke lide det. Nej, han kan ikke lide det. Det er også, det er dumt jo. Hvorfor gør du ikke det? Han synes ikke, det er, han synes, det er ubehageligt. Han skal lige gå dem til. Nej, han så gik han i bare tæer. Han forstår tydeligvis ikke vores game. Det vil sige lige nu, kan det bestå rintesten, Morten? Ja, jamen det kan det. Fordi det er super relevant, for jeg gider ikke se på hans bartager. Jeg gider godt kigge på hans bartager. Jamen det gider ikke. Det er sådan noget. Jeg elsker dig. Nå, vi skal have et spil med, eller... Ja, vi kører, vi kører jo træningsrelaterede spørgsmål. Ja. Mate, du fyrer bare. Nu har jeg ikke set så meget af jeres podcast før, så jeg ved ikke, om jeg svarede på det her. Altså dig, eller dem, der spørger? Nej. Vores kamera, mand. Altså ham, der er med til hver podcast. Undskyld lige inden. Hvis der er nogen derude, der er gode til at tage billeder, så søger vi en ny fotograf, som rent faktisk ved, hvad der foregår. Okay, kør. Kom så. Hvis I kunne give jer selv råd, da I var 20, og langt tilbage, Peter, hvad vil I så sige til jer selv, generelt i forhold til træningen? Ja. Et råd. Stop med at følge Peter Benson. Et råd hver. Okay, et råd hver. Et råd hver, okay, skal vi råd hver. Vi sidder lige og summer på den. Det var det. Ibsen, du starter. Nej. Ja, jo, altså... Det var 20 lige præcis. Okay, det var 20. Eller, måske fanden... tilbage til starten af træningen, hvis der var nogle fejltrin. Starten af 14. Et råd. Okay, jeg tror godt, jeg har mit, hvis det er. Det er, drop alt det fucking sommerkotteri, og så bare gain de første 3 år. Jeg kunne have hentet al den muskelmasse, jeg har nu, ved at tro på de første 3 år, hvis jeg ikke var forfængelig. Alright. Fucking godt tip. Tak. I unge gutter, I skal virkelig tænke over at køre langsomt derudad, og så køre 2-3 år. I kan blive afsindigt stærke og store på, på de første 3 år. Jeg vil nok også sige forståelse for, hvad gain... Det lyder fuldstændig svært. Bedre forståelse for, hvor lang tid det egentlig tager at bygge serious mass. Jeg cuttede hele tiden. Jeg løber samtidig med. Altså hele tiden. Fordi jeg gerne vil være lean, men jeg vil gerne være stor. Altså det, man havde ikke forståelse dengang. Så det var nok, altså... Så man får brændt fedt, når man løb, og man byggede muskler, ja, når man træner. Ja, det er den gode klassiske, ikke det? Jeg vil brænde lidt fedt, inden jeg skal i byen. Og spiste ikke så meget fedt, fordi det var fedt, du ved. Altså, den klassiske, ikke? Altså, forståelse for... tingene tager tid. Hvad gør sådan en som Peter Benson, der er lige nået rundt? Nej, det er jeg faktisk ikke. Jeg har faktisk mit... Det er rigtigt. Ja, tak til dig. Men jeg var jo på et tidspunkt for lige nået rundt, ikke, hvor jeg ikke havde de der... Men jeg så sige, jeg har jo været gennem nogle forskellige faser i sådan noget, ikke? Og jeg kan huske på 2G, der fandt jeg ud af, at nu skulle der satan nede med bulkes. For jeg var sådan begyndt at tænke over, at jeg havde... Hvorfor jeg ikke var blevet sådan... Jeg havde en længere periode, hvor det ikke skete en skid, og det var... til dels på grund af fodbolden selvfølgelig også, men også fordi jeg spiste slet ikke nok. Og så gik jeg bare i den der diametrale modsætning, at nu skulle der bare ædes. Dirty bulk. Altså, dirty bulk, ja. Så finder man ud af, at det er måske lige lidt for meget, og så svinger jeg pendulet lidt over, og prøver at køre det der lean gain der. Og det virker heller ikke. Det virker heller ikke, vel? Altså, man gør sig nogle erfaringer. Jeg tror sgu, jeg prøver lige de der op- og nedture der. Og nu i dag, faktisk her, kan jeg sige som 32-årig, jeg har haft mit bedste bulk og mit bedste cut. Oh, ej, jeg glæder mig. Og det er jo på grund af klogheden, du har fået ind i det. Det er klogheden, mate. Ja.
Klogheden. Ja. Visdommen. Og kunne jeg have lært det tidligere? Ja. Men dengang jeg startede tilbage i 1900 med fitness, der var der ikke så meget visdom. Og det, jeg husker på, at jeg startede med at læse ind på noget, der hedder Body House, hvis der er nogen, der kan huske den side. Nej. Medicinsiden. Det er sovsesiden. Der er, folk kan vælge at være anonym, det var de så ikke ret mange af dem. Men der kunne du læse om steroider, og også træning og så videre, ikke? Og det var også det, jeg læste om, ja. Men der var ikke så meget viden, og hvem skulle man lytte til, og der var ikke, altså det var svært ligesom at, og hvad hedder det, finde ud af, hvad man skulle følge. Det er nok det sværeste, ja, når du ikke ved en skid. Og der kan jeg vide, hvem det er, ja, der egentlig ved noget. Og så det nemmeste, du tyder til, det er, hold kæft, mand. Han ser godt ud. Rob Bridges, det kan godt være, kun er 1,75 høj, men ja, godt nok en flot brystkasse. Ja. Så lytter man til ham, og han er, det er jo ret stinkende, noget af det, han laver, ikke? Altså, og, Greg, og det er bare for værlig. Det er så ring, kan når du, jeg kigger tilbage. Kan du koge din ting ned til et punch råd til gutter og gutterne right derude? Var det lidt der med? Jamen, jeg vil sige, det første, man skal gøre, det er, at man skal finde ud af, med åben sind, gå ud og finde ud af, hvor finder jeg ud af den bedste. Hvor får jeg den bedste viden fra? For du kan ikke lære det helt på en gang. Så du skal finde ud af, hvor får jeg den bedste viden fra, og så begynd derfra at akkumulere noget forståelse for træning. Fedt. Så du læser, du drikker den fra den rigtige flaske til at starte med, ja, i stedet for at du smager og på den. Og jeg vil sige, hvis du allerede drikker af den her podcast, så drikker du af en god flaske. Det er god nektar, ikke? Og hvis folk lige hænger altså lige ud, det er en god pingus, du drikker i så. Det er en pingus. Det er også en klon reference. Det er en pingus. Ja. Den skal drikkes. Den skal drikkes nu. 24 timer. Hvis folk hænger lidt ud her, så de næste par måneder, så er der noget, der hedder et eller andet med DN, som bliver rigtig fedt, hvor man også kan drikke godt af flasken, hvis det er. Det vil jeg bare lige sige. Godt flaske. Danny Boy og altså Morten, men, Morten, Morten, har I noget, vi starter? Ja, jamen, den er sådan lidt over i Peters boldgade. Fordi at for at man skal kunne det råd, jeg gerne vil have lyttet lidt til, eller fuldt, der skal man også finde ud af, hvor fanden man finder det henne. Og det er at finde et fornuftigt og godt struktureret træningsprogram. Ligesom jeg tror, det der gik galt for mig, da jeg startede, var der var det meget oppe shock the muscle. Altså man skulle shock the system. Ja, du skulle ikke lave det samme hver gang. Confused boy. Hvor der er så meget værdi i at lave det samme over tid, som vi snakkede om i forrige spørgsmål, det her med, hvis du gerne vil gå til SPD, squat, bænk, dødløft, så skal du lave dem. Hvis du gerne vil stærke dem, så skal du løfte tungt. Så det er sådan, hvis du gerne vil være stærk og stor, så skal du træne efter det, og du skal vælge nogle øvelser, hvor du kan se, at du rent faktisk bliver bedre. Og igen, hvis du drikker den her flaske, så er der jo nogle træningsprogrammer, som nogle af os her i slænget har lavet. Der er jo både over på DN, man kan købe nogle godt strukturerede programmer, så man kan se, hvordan det egentlig ser ud. Peter har også lige udgivet noget gratis. Det er fedt ved at være nybegynder igen. Ja. Hvor der er to træningsprogrammer. Præcis, der kan man også gå ind og se, hvordan det ser ud. Jeg har også et gratis træningsprogram inde på min hjemmeside, faktisk. Har du noget gratis? Jeg har ikke noget gratis. Det skal vi lige lade. Har der ikke nogen hjemmeside? Jeg har ingen hjemmeside. Hvad hedder det? Jeg behøver det ikke. Men hvis man går ind enten og downloader det, Morten og Peter har lavet, eller kører noget af det, DN har lavet, så får man en god forståelse for, hvordan et træningsprogram, der er godt struktureret, kan se ud. Det er ikke det eneste, og det er ikke den eneste måde at gøre det på, men så kan man få en fornemmelse af, okay, hvad det egentlig siger at lave den samme øvelse i 15 uger. Du får altså lige en forlomme på dine gains. Ja. Altså det vil man gøre, og det er ikke for at lyde højrøvet, men du springer bare et step over, ja, ved at starte i sådan en boldgade. Præcis. Så det vil være, at hvis man lytter hertil, så vil det være, at hvis man bare er lidt random i sin træning, find der et struktureret træningsprogram, der varer lidt over 3 måneder, og så kører med det. Og hvis du hyrer en online coach, hvor du på din quads dag skal køre plus 30 sæt quads, run for the fucking hills. If you can, because your legs are with the dumps. Hvis du ikke har fået rhomboidolyse, eller hvad? Rhomboidolyse. Rhomboidolyse. Rhomboid. Du har fået en dialyse i din rap. Daniel, rosinen i pølsen. Rosinen i pølsen. Okay. Du har ikke haft så stor succes med din muskelmasse, eller din gains. Altså, jeg var nødt til at bare sige, at jeg skal bare starte helt forfra. Nej, jeg blev nødt til at sige, at jeg har været heldig med at finde nogle rollemodeller ret tidligt, som stadigvæk den dag i dag er super relevante. Matt Ogus var jeg super tidlig til at få fat i, og han er stadigvæk the shit. Og jeg tror, ham og Chris Jones er årsagen til mine gains, fordi de har haft styr på shitet lige fra starten. FFH og macros, og så er det det her med,
programmeringsdelen. Mm. Når det så er sagt, så da jeg var 20 år gammel, hold kæft, jeg havde det ego, mand. Altså, det var sådan helt vanvittigt. Fordi jeg var bare kendt for at løfte tungt, så når jeg gik ind i fitnessstudio Andersen, det var så Østervold faktisk. World, dengang, det var Fitness World, jo. World. Altså, jeg kan garantere for, hvis min plan var at køre 8'er i squat, eller et eller andet, jeg kunne godt finde på at maxe ud, fordi at der var den rigtige, rigtige mennesker i centeren den dag. Altså sådan, jeg havde ligesom, jeg kan bare huske, jeg følte ikke, jeg kunne gå i stykker, og jeg squattede bare tungere og tungere og tungere for hver gang, og bænkede tungere og tungere. Det var sådan, det var ligesom om, jeg havde forvrænget mit syn på, hvor jeg havde følelsen af ligegyldigt, hvad jeg gik ind under, så skulle jeg nok kunne løfte. Det er sådan lidt, hvad var det, C.T. Fletcher, der har sagt det der med, no matter what, put in my arm, I'm going up, eller sådan noget. Det var sådan, jeg vitterligt havde det, da jeg var 20. Så der var en periode, hvor jeg gik fra altså lynhurtigt og begyndte at squat fra 180 til 220 til 230 til sådan. Og problemet var, at mit syn på, hvad der kunne lade sig gøre, det var måske ikke helt reelt. Og jeg begyndte at få aches and pains i knæ, og altså jeg var sådan. Problemet var bare, at hvis jeg havde ondt i min knæ, så gik der en uge, så var det over. For jeg var fucking 20 år gammel. Hvis jeg har ondt i min knæ nu, så går det lang tid, før det går over, ikke? Og jeg er ikke i tvivl om, at noget af det, jeg for eksempel døjer med min knæ lige nu, det kommer måske, at fra da jeg var 20, der var jeg bare. Altså, der skal det med saves, ikke? Jeg kan huske, at jeg har udtalt, at jeg startede alle mine bentræninger ud med 10 sæt squat. Jeg har posts, hvor jeg skriver det. Jeg starter alle mine bentræninger ud med 10 sæt af 6 reps, og det var seriøst. Altså max 1. Altså det var 1 reger. Du vil gøre det godt som online coach. Ja, altså, men du kan også huske jeg kan huske vores vanvittige unge dage der. Ja. Ja. Og hvor det var sådan, du ved, jeg var altid bare sådan, vi får godt det kræver. Det kræver. Jeg kan huske nogen, når I samles, I gjorde altid sådan ære ud i, når I to, I skulle træne sammen, fordi det var sådan noget, folk på internettet, de så frem til, okay, nu er der to, der skal dø. Ja. Og så var det altid sådan noget med, ja, lige præcis, vi starter bare med gym, volume training i squat. Så kan vi bare dropset, hvor vi står og råber og spytter hinanden ind i ansigtet, ja, i bulgarisk split squat. Jamen, ja. Og så bare over, ja, i, hvor den makkeren holder en nede over i benpres, eller i leg extension, du ved, jeg holder dernede, bare gør. Det var sådan noget. Og når jeg kigger tilbage, så er jeg sådan, altså, det var vi fik fine gains af det, men jeg tror, yeah, kraftedme med os, at vi kan. Jeg kan mærke det på min led nu, og din lænd, ja, har du sgu da også. Du den er også pøllet, den er dårlig. Det er jo regulær slitage. Det er uoprettelig slitage. Den dør, du har derovre ud til den fine terrasse herovre, når den har kørt i 10 år frem tilbage, så skal den også skiftes ud, ikke? Så har den det ligesom din L3. Ja. Nå, tror du, også fordi du har stået og pisset op anden gang, sidder flere gange. Det er helt rusten. Og træet helt rødden. Det er simpelthen slitage, ikke? Og du oplevede det, fordi du er så stærk, så din led, du kan nok også holde til lidt mere, men det er simpelthen for tæv, ja. Jeg tror, så kortet ned. Jeg vil have givet mig selv rådet, da jeg var 20, om, nu slapper du af, din fucking idiot. Slap lige af. Det er simpelthen for stort et ego. Kan vide, ja, og det mere intelligent træningstilgang. Ja, jeg ved ikke sgu ikke, om det er, jo, du ved du selvfølgelig bedre, men jeg synes ikke, det er egoistisk. Jeg synes jo bare, fordi du har jo haft en fantastisk indstilling til at bare gå ned og vel fucking fyre den af, og så har du genetisk også været fuldstændig hjernedødt, godt skruet sammen, og det er, ja, det er sådan, du er. Nej. Ja. Så at kalde det ego, det ved jeg faktisk ikke. Du har bare højere vildere, okay, så gør vi det. Det kan jeg, så gør jeg det. Yes, jeg tog mig selv i, for eksempel, et helt klassisk eksempel. Jeg kan huske, nogle gange så trænede jeg i Assens, der hvor jeg kommer fra oprigtigt, sådan en lille motion og fitness. Når jeg trænede der, langt større sandsynlighed for, at jeg holdt mit træningsprogram. Hvis jeg trænede i Fitness World, og på den måde, ja. Ibsen, ja, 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 trådte ind, eller Søren Falby trådte ind, eller Hinden Lækre med Better Bodies buksen på. Kan jeg huske der, hvor der står Better Bodies ned af, ikke? Med sådan noget camo. Camel? Der kom 180 på stangen, ikke? Og det er jo lige før, man sprang fra 100 til 180, fordi hun gik forbi. Altså, i stedet, ja, for at lige tage 140 med på vejen. Du prøver kraftedme opvarmning i dag, drenge. Altså, hun kommer nu. Og det værste er, hun er pisse ligeglad. Ja, fuldstændig. Men dengang, der var man sådan, der var man the shit. Altså, det var sådan, det er urbiologisk i os, at vi skal vise the female, at vi kan provide og blive stærke. Der er noget alfa noget, jo. Der er noget alfa noget. 100%. Det er dengang, vi alle sammen trænede de stringer. Det er y-kromosoner, der går. Det. Mate, fuck, ja, du skal simpelthen stoppe med at minde os om, at du har trænet i stringers. Hvorfor? Det kan jeg simpelthen ikke. Det er Daniel også. Nej. Jo, det har jeg. Det har vi da alle sammen. Det er Peter der også. For jeg havde den der, der Dolce & Gabbana tilbage for 15 år siden. Ja, vi har alle sammen trænet i stringers. Ja. Husk, jeg er gammel. Nej, ikke stringers, men bare undertrøje, ikke? Nå. Ja, fordi når jeg hører stringer, så er det nips. Med den der med sommerfuld ryggen. Ja. Ej. En blå en goldstim. Jeg har også kørt gorilla wear, hvor nipples de sådan ude. I remember. Helt en rider sko og gorilla wear stringer på.
Det er vanvittigt. Overvej stilen en gang. Der var jo en, var det ikke, Niklas, der var en, der skrev til dig, at han eller hun havde fulgt dig helt tilbage fra dengang, du rendte rundt i Fitness World, Frederiksberg og træning Stringers. I Gymshark Stringer. Det var jo dengang, at Ben Francis, han stadig pressede hans egen logo på. Altså, jeg var on that wave. Altså, hvor de sendte det, og de selv havde syet. Han selv havde siddet. Ej, var det vildt. Altså, der havde jeg Stringers far og sådan noget. Support the boy, ikke? Synes jeg bliver så nostalgisk, når man ser det, og så ser, hvad han har opnået nu. Så har han bare lige fået vurderet hans virksomhed til hurtigst voksende virksomhed i England nogensinde. Ja. Altså, nogensinde, tror jeg. Ben Francis, der er Gymshark. Hurtigst voksende virksomhed i England nogensinde. Prøv at høre navnet. Gymshark. De havde en fucking hej, der stod og lavede Most Muscular i sådan en cirkel. Jeg synes, det er så... Og i dag er han over at konkurrere med Nike og Under Armour. Det er så sindssygt. Altså, det er så men det handler om branding. Det er ligegyldigt, hvad det hedder. Ja. Det er så grimt et navn. Men jeg tror, dengang var det fedt nok. Dengang var det fedt nok, fordi han var ungkale. Han var sådan en kosttilskuds... Du ved, man købte en Gymshark stringer, og så købte man lige Ultimate Death pre-workout. Men han, ligesom vi føler, vi ramte tiden på PT omkring 13-14, hvor det skød af. Han ramte det lige nær på samme måde med, at træning blev globalt. Og han var en af de første, der lavede fitness influencer marketing. Jeg skulle lige så sige det. Steve Cook. Ja. Nej, det var faktisk sent. Chris Jones. Det var faktisk sent, han jo fat i Steve Cook. Matt Oakes, Christian Dues, Lavardo, Jeff Seid, som Guzman. Var en kæmpe YouTuber. Guzman. Han havde 1 million subs dengang. Det er fuldstændig rigtigt. Ja, jeg kan huske Jeff Seid med de der YouTube-videoer, hvor han stod og trak ned i den, og så sådan mellem alle sæt chest flyers, så tjekkede han lige sin mave og sådan noget. Man synes, han var fucking idiot, men også lidt nice. Men han klædte sig også ud, og så gik han bare ned på Venice Beach. Og så var der en, der tog billeder af ham, og så var der folk, der tænkte, hvem er ham der? Og han gik bare for at få views på YouTube. Han var genial. Det var altså, han var genial i det, han gjorde. Det var dernæst 100 god nostalgi. Jeg tror ikke, de unge gutter forstår, hvor det der Gymshark, det kommer fra. Nej. Jo, nu har han har lavet nogle sygt fede videoer. Ja. Det er en helt anden snak. Det er noget iværksættersnak. Men han er virkelig inspirerende. Men apropos tilbage til mig, fordi jeg er også ret fed. Det var en syg besked, han sendte ham der. I Fitness World. Skal vi til at slutte af, eller hvad skal jeg? Jeg har stadig den stringer hjemme, tror jeg. Har vi en fun one? Vi kan make it short. En fun one. Kan du finde et andet, der er så meget potent på den der? Jeg elsker forresten din håndskrift, når du lige skal vise, hvor mange minutter der er kørt. Der var en, åh, jeg ved ikke, om den er for dyb, men der var den der... Det med, hvad der gør Ibsen liderlig på en mandag. Svar på det. Hvis man... En monster klokken lige om morgenen der, det kan man godt blive lidt... Det ved jeg det ikke. Altså, det gør dig glad. Du behøver ikke svare. Jo, han skal. Jeg elsker at se ham helt presset over, ikke? Altså. On the spot. Vi er jo egentlig liderlige på en mandag, at man har fået nok søvn til mandag. Den er jo lækkert, mand. Det er så sjældent, ikke? Og du vågner af dig selv 5 minutter før væk ud. Hold da kæft. En mandag? Ja, med en ordentlig fjeder på, ikke? Ja, fordi når man har fået 3 timer, så er der ingen fjeder på. Den er færdig. Remsøvn har været helt vanvittig. Hvad? Remsøvn har været helt vanvittigt, hvis du vågner op. Det er fuldstændig potent. Rapid eye movement, Remsøvn, hvad er det? Hedder det ikke det? Det er rapid eye movement. Det er der, hvor man drømmer. Så man ligger i de der den synapser. Den er helt potent og dybe søvn. Den dybe, nej, den dybe, rem og rem er den høje. Rem er lige der, hvor det faktisk er ved at vågne, og så kommer du ned. Det er bare deep. Der er også M-rem. Hvad er den dybe hedder? Der er rem, og så er der M-rem sleep. Der er de to. Jamen, hvad er det, man skal have meget af? Er det remsøvn? Ja. Rem sleep. Skal vi ikke tage et seriøst spørgsmål, fordi jeg er ved at... Det skal kortes ud, det var lort. Altså, hvis du ikke lige har en, så har jeg en... Har du ikke den der, vi har lært af hinanden? Den tror jeg bare trækker ud. Den er næste afsnit. Skal vi have næste afsnit? Jeg tager næste afsnit, det er faktisk god, Skal vi tage den næste afsnit? Okay, så kan vi runde af med den her. Jeg tænkte ellers en til at opfølge det der, som I snakkede om før. Hvad var det? Det var mere bare i forhold til det med, at I snakker om, at I måske har haft en periode, som I ikke har været... Hvor I har lært noget fra i hvert fald, eller måske ikke har været så stolte af. De hårde tider. Nogle rough diamond. Men så I har lært noget fra, og så udvikler jeg til dem, jeg er i dag. Mm. Kunne det være, at nogle af de der online coaches eller sådan noget, kunne udvikle sig på den plan, altså på den måde? Eller måske de lidt værre coaches, eller dem, der ligesom viser de fejl? Hvad tænker du? Jeg tænker bare mere, at måske har I anbefalet, som du sagde, at du kører 10 reps, eller 10 sets i squat. 10 sets squat, før jeg starter med det er måske ikke noget, du anbefaler i dag. Mm. Og du mener om deres karriere lige nu er et kort vej, fordi de finder ud af, at det er faktisk noget lort, det de laver, måske, og så faktisk bliver bedre. Altså, problem. Ja, og det forstår jeg, men det er fordi, vi gør det på os selv, og så er der ikke noget skade sket ud over min egen knæ. Okay, det er ikke sådan en, jeg anbefaler at gøre det her, eller? Nej, fordi at selv nogle gange de programmer, jeg selv kører nu, vil jeg ikke anbefale klienten at køre. Okay. Men det er bare, sådan er det bare, men jeg vil sige,
Problemet er, at de tester ting af, som er hul i hovedet over for klienter. For jeg har sgu aldrig sagt til mine klienter, at de skal starte med 10 sæt squat, før de starter deres benedag. Jeg ved ikke, om de tester det af. Jeg tror helt seriøst, at de tror, at det er sådan, man laver et program. Morges mor. Men det kan det jo være. Så er det jo bare ikke til at redde. Nej. Nej, men præcis. Og jeg tror ærligt talt, at der er mange der, af dem, der får simpelthen for meget smag for pengene for hurtigt. Ja. At de er lidt ligeglade, om de så gør det sådan lidt semi-dårligt, fordi de kommer til at tjene ret hurtigt mange penge. Jeg tror, dem, der starter, men springer hurtigt fra på grund af etikken, og moralen, at deres morale kompas er i orden, ja, men lige bliver fristet, men når altså springer fra, ja, de kan helt sikkert, ja, få noget op at køre senere, ja, tror jeg. Men hvis man er så ligeglad og kun tænker på pengene, så bliver man aldrig, så er det godt, at man ryger ud af det, men så er det for at tjene penge på noget andet, ja, fordi nu har du måske skaffet dig en stor målgruppe eller følge, ja, eller du, så laver du tøj, eller så laver du whatever. Jeg tror simpelthen, de er for dybt inde. Ja. Og specielt nu, når vandet er blevet så delt, så tror jeg, at det bliver endnu sværere at hive dem over. Ja. Plus, de, ja, skal gå ned, de skal gå voldsomt ned i omsætning og voldsomt op i kvalitet. Ja. Så, så den behøvede ikke at trække sig ud. Jeg synes, det var okay at svare på det. Ja. Så, men jeg ved ikke, om skal vi runde den af her? Eller? Det synes, ja, jeg næsten. Men nu så undskyld, lukker jeg i gang igen. Du mener bare, om de kunne lære deres fejl og så nå at blive gode? Det kommer, ja, an på dem. Jeg tænker, det er deres, det er også en læringsproces på en eller anden måde. 100%, ja. Så man skal bare håbe på, at perioden, hvor de fucker folk op, er så kort som muligt. Ja. Og det ved vi jo så fra erfaring, at det har den ikke været. Den har jo været over flere år, og de har egentlig ikke ændret noget som helst. Det er også ligegyldigt. Du ved, vi har helt sikkert også lavet nogle programmer som klienten nu, hvor man kigger tilbage og tænker, nej. 100. Ja, ja. 100%. Og det har vi alle sammen, og jeg er slet ikke i tvivl om, at hvis det er med den på, så kan jeg love dig for nogle af mine tidlige benprogrammer, altså Lasse Køjts, hæng mig ud for helvede, altså, ja, ja. For jeg ved, det har været sygt. Jeg sidder i rullestol i dag. Ja. Jeg tror, lige præcis, det er forskellen. Det hans knæ, de er fake. Det er jo sådan nogle proteser. Men altså, fordi der var bare en gang, at det var, men ja, så du har jo ret. Jeg tror bare, forskellen er, at vi kigger tilbage, og så kan vi se på os selv, at det var fucking stank. Jeg mener faktisk, at det PT coach, hvad han hedder, Peter, det ved du, Phil Learney. Phil Learney, ja. Phil Learney, han lavede et Twitter-opslag, hvor han skrev, at hvis du ikke kan kigge tilbage på din PT-forretning for 3 år siden og synes, det er skrald, jamen så har du ikke rykket dig nok. Og ja, jeg tror ikke, det er det, online-coachen i Danmark, de føler. Enig. Jeg tror, det. Jeg tror, de kigger tilbage og tænker. Hvis man føler, de tænker tilbage og siger, ligesom fremad. Niklas, han gør meget lige PT. Kæft, hvor er jeg fed. Ja. Jamen helt seriøst, de kigger bare fremad. Næste års regnskab, ikke? Der køres. Ja, jo, jeg tror, der er så stiv pik over dem selv. Ja. Det tror jeg. Jeg tror faktisk, at vi kan blive hængt ud for nogle af vores det tror jeg også. Jeg tænker faktisk et program til specifikt til Årsted. I sidder og sveder nu og får et langt stort. Undskyld. Altså, jeg begynder at få sved på i årskægget. Men hvis der var en, der lagde det ud, så ville I bare sige, fuck, jeg var dårlig, mand. Ja, fuck, ja, jeg var ringe. Ja, men det er også fordi, det er sådan, det er sådan helt dengang, legit. Og gæft, det var stank. Jeg har, ja, kørt GVT med mine klienter. Ja, og så efterfulgte lidt ekstra. Ja, og så efterfulgte lidt ekstra. Det var da sådan. Så man explicit fik at vide, altså, det skulle man ikke. Jeg kan huske, det kan være, vi skal bede Årsted om at sende det, han fik helt tilbage. Og Årsted, du bliver nødt til at lægge det ud på vores Instagram. Ja. Du er færdig, hvis det kommer ud. Ja, ja. Vi har haft snak inden for kost også med, at vi alle sammen har lavet kostplaner i gamle dage, og det gør vi måske ikke så meget mere. Men mindre det er den rigtige kontekst, for eksempel. Det er jo endnu et eksempel. Der er også nogle af mine vægttabsklienter for lang tid tilbage, hvor det er sådan, du skal have rugbrød med en dåse tun. Det er sådan, ja, altså, ja. Det er ligegyldigt. Eat dry, get dry. Ja, de tabte sig fucking hurtigt og fucking meget. Og lugtede. Hvad er det helvede til? Kan I huske apple cider vinegar? Ja. Husk, insulinsensitiviteten. Man startede på brænding. Nej, og chili og gurkemeje, og der var sindssyge ting. Altså folk har gjort. Jeg har ødelagt Ibsens mave for life. Ja, ja, jeg har sådan vinegar. Ja, og det er derfor jeg har lidt af diarré i dag. Du lider af kronisk diarré. Jeg har fået kronisk dårlig tarm. Men hvorfor, hvordan startede det? Det skulle være tarmen, men det har gjort. Hvordan startede det? Jeg ved det ikke, mate. Jeg kan da også huske, jeg var sådan, okay, er det det? Det er the edge. Apple cider vinegar, der var jo noget i studiet, der viste noget, men det var for folk, der havde en dårlig insulinsensitivitet. Så ikke, du kan ikke gøre den bedre. Altså, den kan komme op til normalen, hvis du har en stinkende. Så kan det godt hjælpe lidt, hvis der var noget med nogle diabetikere og noget, ikke? Okay, men altså. Ja, jeg siger ikke, man skal gøre det. Der var bare nogle ting, der pegede på det, ikke? Ja, ja, ja. Og det røg så over på, så kan almindelige mennesker også gå fra normalt til bedre. Ja, det bliver altid ud af en fucking tangent. Og hvad vil det overhovedet gøre, at du får en insulinsensitivitet, der er 2% bedre, ikke? Altså. Det er lige præcis det fucking samme, der sker, når vi ser de der fucking cykelsauna, eller hvad fanden det er. Kan det ikke. Der er så god cykelsauna lige for tiden. Så de lavet et eller andet studie i et eller andet laboratorium på en eller anden lorterotte, der har en eller anden sygdom, der forbrænder 1200 kalorier. Ja. Og mennesker, de forbrænder 1200 kalorier. Luk fucking røven. Stik halvdelen af kroppen ned i en infrarød, og så cykle. Det er god kvalitet. Det fede var, at I set nogle gange, de der pizzaner, som har lavet storyen, hvor de så skrev, det er så rart, og det har slet ikke været hårdt. De ligger bare
Og, du, så, og så har du forbrændt 1200 kalorier. Og det den der kalorie kærne, sådan ding, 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 ding. Man kunne se, mens hun lavede storyen. Kling, kling, kling. Nej. Prøv at forestille dig, hvad der sker, hvis folk de faktisk går derind, og så tænker, så kan jeg ligge ud og spise 1200 kalorier pizza. Det er jo det, folk tænker jo. Det er der, den, det er så er det hver uge, så går de lige ind og forbrænder 1200 kalorier der, og så kan de ud og spise pizza. Og så de bliver jo kraftigt overvægtige. Nej, jeg kan mærke, jeg bliver gal nu. Ja, i slutningen. Det var vi tage på det andet. Jo, nu slutter vi. Springe. Jeg vil bare lige slutte af med at sige, penis med at springe. Nu slutter vi af. Hvad siger vi? Jamen, jeg skrev til Daniel, da vi så det opslag der, at hvorfor bruger de også fucking slanke mennesker til de der reklamer? De mennesker, der absolut ikke har brug for deres ting, de bruger deres reach, ting. Kæmpe reach, jo. Og jeg vil gerne lave en mic drop på den der, siger, fuck af alle sammen. Hej. Slut den af, mate. Fuck af alle sammen. Det vi bare lige ikke kan lave mic drop på, det er, at tusind tak, fordi I lyttede med. Det var ikke jeg, HelloFresh. I ved nok. Tusind tak, fordi I lyttede med derude, eller så med på YouTube. Tusind tak, Ibo, fordi vi endnu en gang gerne må, eller endnu en gang, ja, fordi vi gerne må sidde her i dit overdådige Beverly Hills hus. Mansion, Max. I Dronning Lund. Det hedder Mansion. Hedder det ikke? Borg, ikke? Hvad koster sådan en borg herinde? Den er jo, koster tæt på 5 mil, minus lidt mere. minus 4,5, ikke? Minus lidt mere end de 5. Det er faktisk kun godt 200. Så ja, dagens episode var sponsoreret af HelloFresh, og husk, at du kan bruge rabatkoden fitness, hvis du gerne vil ind og spare nogle monetos op til 725 kroner. Ja, tak. Og husk at følge os ind på alle sociale medier, og så lyttes vi bare ved i næste episode. Køb noget merch, den tror jeg ikke, du har nævnt i de sidste par. Jeg har ikke nævnt merchen, nej. Hvis I gerne vil støtte podcasten endnu mere, så kan I jo gå ind og snakke noget merch, t-shirt, sokker. Der er stadig mundbind, men det er jo ikke sikkert, det er så relevant længere. Men, skal du stå op i metroen, så gå lige ind og snakke et mundbind, ikke? Ja. Præcis. Og der skal også nok komme noget mere merch soon. Eller så har du bare dårlig ånden? Vælg selv. Har du bare dårlig ånden? Ja. Jeg skal pisse. Ja. Vi ses. Hej. Hey. Det var som, at lade en telefon på. Vi ses. Hey. Kan vi lige få den bare lige til... Tag den, mate. Det er ikke så nødt. Niklas. Jeg vil sidde nu. Det er ligesom trampolinen.